Jeg hedder Clara Bust, og jeg er sanger, og jeg synger hovedsageligt jazzmusik. The morning sun appears, the darkest night has gone away. A new day and a new... It's Happening Again er en sang, som jeg har skrevet sammen med Francesco Cali, som er min mand, og som også er pianist og arrangør af pladen Here's to Love. Og It's Happening Again betyder, det er ligesom, at man bliver forelsket. Den måde, man bliver forelsket et lille barn på. Og man ser det ikke rigtigt. Man skal lige sådan møde de der små væsener først, og så bange sig. Bliver man forelsket. Så det er det, titlen af Happening Again, det er det, der ligger i det, kan man sige. Så den handler simpelthen om mine tre drenge, da de var helt små. You're getting closer to the secrets hidden deep inside his soul. Jeg synger det, jeg tror, man vil betegne som mainstream jazz. Det er meget harmonirig jazz, og det er med meget fokus på melodi og selvfølgelig på tekst. Det er musik, som har rummer nostalgi og længsel og melankoli, men også stor livsglæde og kærlighed. Og det er altså sådan nogle ting, som jeg synes er... som inspirerer mig, og som giver mig lyst til at udtrykke mig, kan man sige. And everything is new, an undiscovered ground to conquer. So step by step. Jeg er så heldig, at jeg er vokset op i en familie, hvor der er rigtig mange musikere. Og det er en stor inspiration at have musikken i sin dagligdag, og have den så tæt på. Jeg er meget inspireret af brasiliansk musik, bossa novaen, evergreens, Frank Sinatra, Ella Fitzgerald. Jeg er inspireret af de folk, jeg spiller sammen med, som kan løfte mig og som kan få det bedste frem i mig.